Hej, jeg vil fortælle om cradle to cradle eller vugge til vugge princippet, som går ud på, at det produkt du har, når det går i stykker, skal det enten kunne være biologisk nedbrydeligt eller kunne køre et kredsløb til noget nyt. Der er noget der hedder upcycle, som er hvis du bruger en ting til noget bedre, f.eks. du har en gammel cykel, og så kan du bruge nogle af delene fra cyklen til en helt ny bil. Så har du brugt den gamle cykel til noget endnu bedre, og det er det der hedder upcycle. Så der er også noget der hedder downcycle. Det går ud på, at hvis du for eksempel har, det kan bruge samme eksempel, hvis du har en bil, en gammel bil, og sådan, så kan du skille den ad og bruge nogle af for eksempel jernet til måske en ny cykelstil, og så skal du få en ny cykel ud af det. Der har du brugt den til lidt dårligere, men du har stadig brugt den. Så der er også bare noget, der hedder recycle, hvor tingene bare kører rundt i et kredsløb, sådan, og ikke til noget bedre eller dårligere. For eksempel fabrikken laver et tv, de sender tv'et ud. Så køber man TV'et og bruger det, og så når man er færdig med at bruge det, kan man aflevere det igen, så de kan skille det ad og bruge det til nogle af delene til et nyt TV. Så behøver de ikke at lave lige så mange sådan ting til deres nye produkter, man kan bare bruge dem, de allerede har. Og det er meget smart. Et godt eksempel at genbruge, det er for eksempel en stol, at den kan skilles i mange dele, og det er vigtigt, at den kan skilles i mange dele, for man kan genbruge det. Så kan man aflevere den, og så kan man sortere det, man godt vil have, og bruge det til noget nyt. Oh. Til forbrænding, så kan vi jo genbruge tingene, som Lukas også kom ind på. Og hvis det her med at forbrænde tingene, det udslipper også en masse CO2, som vi alle sammen ved er skadeligt for vores miljø. Og hvis firmaerne de begynder at genbruge de her ting, så kan de faktisk begynde at tjene en masse penge på det. Og firmaer kan begynde at skabe flere arbejdspladser, fordi det her det skal jo omsmeltes og laves til noget helt nyt. Som vi ser her i en lille video, når alt det her det er blevet gjort, kan vi bare nyde naturen, som For What sidder og gør her.